I got it all on film. The landing all the way. It's gotta go on YouTube. It's gotta go on YouTube. På YouTube? Yeah. Okay. Course it is. Så det er okay ud? Eller ligner det lort? Det er så okay ud. Du kan selv inspektere videoen bagefter. Hvad så? Var det en god flyvning? Nej, det er fandme ulækkert. Jeg tænkte bare, at det her det skal ikke ud igen. Ulækkert? Hvad fanden mener du med det? Det er så roligt hernede på jorden. Men det er så fucking turbulent der, og det er helt vildt, som de gynger. Jeg synes godt, det var skummelt. Tror ikke bare, det er fordi du flyver ud i bakkeren? Jo. Nummer 2 flyvning. Det kører. Faktisk nummer 3, men i år nummer 2. Uden træk. Nemlig. Er det godt nok? Det er så okay ud. Jeg hørte hele tiden et eller andet, der skramlede mod. Jeg synes, det lød som om, der fik motorstop på et tidspunkt. Ja, for den gik lidt uregelmæssigt tør. Det var lige dengang, jeg rendte ind efter nøglerne til scooteren. Dengang jeg skulle have ud. Ja, okay. Hvad så? Okay. Hvad siger jeg? Gør GPS'en her. Der er et landkort. Du må selv redigere det her. Okay. Max fart 45 km/t over jorden. Det må have været medvendt så. Det... Ja, over jorden, fordi at du kørte... Ja, det skal nok passe, du har modvendt herud, fordi at jeg kørte cirka 35 ned ad grusvejen. Der så det ud, som om vi kørte samme fart. Ja, hvad er det blevet til 25 minutters flyvning? Der har den brugt 4 liter benzin. Det var til stregen her, lige under. Og så er det 5 liter hernede. Det er kun 3 liter. 2,5. Ja. Det var okay. Ikke så galt. Det var okay. Det er græs. Olie. Mit navn. Jeg har tjekket det spændt først i dag. Mere olie, mere græs og en split, der er slået af dernede på den. Slapper den af. Ja, puha. Simpelthen, der skal komplet bule med bur her. Man kan godt vende det her video herom, fordi jeg har taget helt lortet på den her lyd. Ja, men det kan man gøre i. Okay. Okay, var det det? Jamen, hvordan var flyvningen? Det var fint nok. Det var nemt. Ja. Første hug, bare op med ving, flop, giv den gas. Du kan lige skal begynde at lave en skrabbog. Det er nok nødt til. Det er den nummer 2 flyvning. Det var nok lige spændende nok. Hvor er du fløj fra? Start her. Okay. Rund. Tilbage igen. Jeg prøvede i aftes lige uden for Dybvad, men jeg havde den vej ned syd for Søparken. Det er en øst-vest den vej, men vinden kom skråt. Så hver gang jeg fik vingen op, så er det den den ene side hele tiden. Okay. Så og på linerne der. Ja. Det er okay. Ja. Yeah. Og jeg har forlænget min bremsebanditter her 6 cm. Det er jo lige præcis nok til, at jeg kan komme der og sætte mig i sædet. Fedt, du må sætte fast med velcro så? Nå, det er velcro-lort, det kan ikke holde. Okay. Det lim på bagsiden af velcro, det rører af konstant. Så hvordan forlænger du det? sådan jeg ved ikke lige, det hedder dem der. Cirkler. Et eller andet. Karabiner. Karabinagtigt. Ja, en art. Det fungerer, og jeg har testet dem. Min vægt kan hænge i dem, så det skal nok holde. Ozon elektron fra 1900 aner det ikke. Går du selv lige en runde? Yep. Fortæller. Hvad skal jeg sige? Skytie. Hvad hedder den? 180 kubik. Honda-hjelm. Honda-hjelm. Made in Thailand. Ja, made in Thailand. Rigtig grim. Nej, den er fin. Den er god. Ja, det er en bowler. Så får Ozon lige lidt reklame også. Og så vil de garvede nok korse sig.
Ozon, elektron. Det virker. Skal vi lige panorere her. Det super fede landskab, vi har fløjet ind i. Okay, du bliver bare bag. My house! Ja, du burde snakke engelsk. Og så klip venligst mig ud. Ja, vi klipper dig ud. Det er din video. Du kan lige så godt, det er din anden video. Sådan. Var det stop her? Ja. Det har ikke været fedt.